Jeg laver det jo Men det er fordi, at jeg skal hjem til min mor i morgen. 34, 35, 36, I morgen skal jeg hjem til min mor, så det kan jeg ikke. 39, 40, 41. Det var det andet navn. Mistet. Ja, så er det Du mistede den ikke, ja. Nej, du er ikke kommet. Du er ikke kommet til der. Hvis jeg lige kan, så vil jeg gerne lige ramme op på 50. Hvad så? Tror du mor, hun er frisk? 50? Jeg tror mor, hun er blevet på forhånd. Hvis man er for evigt, så har jeg ikke været færdig endnu. Nemt. Skynd dig lidt. Hvis jeg får 60, så er det sygt. 60. 61. 62. 63. Jeg skal lige have 64. 64. 65.